Hej, jeg hedder Tina, og jeg kommer fra Plus i Vejen. Der er aftensalg ved XL Byg i Kjellerup torsdag den 18. maj fra 18 til 21. Og der vil jeg også være der og kan hjælpe dig med alt, hvis du skal have nogle idéer til haven og terrassen. Vi står der med vores Plus-trailer, så man også har mulighed for at se vores produkter. Nogle af dem i hvert fald. Og så giver vi 25% på hele Plus-kataloget den aften. Vi ses i Kjellerup.